Sønderborg Nyt er taget til Rejsegilde, og vi er taget til Rejsegilde herude i Sottrup Skov, ude i det her helt fantastiske, dejlige område. Og Pernille, Rejsegilde, og måske vi lige skulle starte med at sige, hvor er det egentlig helt præcis, vi er henad? Vi er i Nydambådens lav i Sottrup Skov. Og hvad er det, I har holdt Rejsegilde på i dag? Vi har holdt Rejsegilde på selskabets nye formidlingsbygning. En bygning, som skal rumme formidling af alle de mange interesserede, der kommer herud. Det er både børn og voksne. Vi har rigtig mange skoleklasser. Vi har folk, der kommer gående på Nydamstien forbi huset her og får øje på os og gerne vil sig besøge os. Vi har rigtig mange gæster i løbet af et år. Og det, I holder Rejsegilde på, det er simpelthen jeres nye formidlingshus. Hvad skal vi bruge det til? Jamen, det er jo for, at folk kan komme indendørs, så det ikke kun er på sommerdage, at folk kan komme ud og få noget at høre om det her. For som sagt, så kommer der rigtig mange. Der kommer busser med folk, der kommer langvejs fra, som gerne vil se noget om hvad det er, jernalderen egentlig gemte op i Nydam Mose her. Og hele det her byggeri, det er jo noget, der er sket med frivillige kræfter. Det er det. Vi har en stor flok af frivillige, der arbejder herude. Vi er det frivillige alle sammen, både os, der formidler, men også dem, der bygger huset her. Vi selvfølgelig måtte købe os til nogle af ydelserne. Der er noget, vi skal være professionelle, som laver. Men selve træværket her, kan vi se, det er vores håndværkere herude. Og det er jo faktisk, der er jo rigtig, rigtig mange, der faktisk er med til at give en hånd med. Er det noget med det 60, der faktisk er i gang hernede? Altså, vi er 60 aktive i foreningen her. Det er dem, der formidler, det er dem, der producerer tøj, det er dem, der sejler båden, det er dem, der bygger huset her. Og nu er det jo Rejsegilde i dag, der fejrer vi håndværkerne, men på et eller andet tidspunkt skal det også være færdigt. Hvornår bliver det? Ja, det bliver nok til næste sommer, tror jeg. Godt. Det er sæson i hvert fald. Til næste sæson, der kan vi komme hernede så også, ikke? Men sådan noget her, det kommer jo ikke af sig selv. Det kommer faktisk med selvfølgelig en masse frivillige hænder, men også Sønderborg Kommune er jo også involveret, og så ved jeg også, at I har haft en masse gode sponsorer med os. Det har vi, fordi det er nødvendigt, når man skal bygge noget som det her og er en frivillig forening, så bliver man nødt til at anmode om at få donationer. Og vi har heldigvis nogle meget gavmilde folk hernede, som har ydet bidrag til det her. Vi har fået donationer fra Danfoss og fra SE Vækstpulje, vi har fået fra Kultur i Syd, og vi har fået fra Brug af Sparekasse, og kan nævne flere endnu, Jysk Forsikring. Rigtig mange giver bidrag til det arbejde, vi laver hernede. Det er vi meget taknemmelige for uden det, så var det jo ikke muligt at bygge sådan en bygning her. Pernille Lindberg her, tusind tillykke, og tak fordi vi må komme med herned til Rejsegildet. Et Rejsegilde, som jeg jo faktisk også har en anden bygherre, som også holdt tale i dag. Erik, du er jo også bygherre på det her projekt herude. Når vi kører rundt i Sønderborg, så ser vi jo som regel på store 18-etages hoteller, der bliver bygget derinde. Det her er jo lidt en anden skala, men det betyder vel også, at der er udvikling i hele Sønderborg? Det er en helt anden skala, men man jo egentlig langt mere imponerende i forhold til mange af de andre byggerier, vi er i gang med. Imponerende på den måde, at her er det lokale og frivillige, som yder en kæmpe indsats for at skabe noget, som vil være til glæde for rigtig mange mennesker i fremtiden, for os som bor her, som for gæster, for turister. Og det er jo det, vi kan i Sønderborg, at vi kan, når vi samler vores kræfter, så kan vi skabe en masse, og det kan man ikke mindst i lokalområderne, hvor der er en enorm energi og en enorm virketrang. Altså, hvad man har skabt her indtil nu, det er jo imponerende. Og nu bliver det, jeg ved ikke, om det bliver afsluttet, men det er i hvert fald det næste element her, så det bliver et fantastisk attraktivt sted, det her, for os alle. Og nu ved jeg også, at du kommer her jo selv, fordi du bor ikke for ikke langt væk herfra. Kommunens andel, det er toiletforhold, det er et madpakkerum. Ja. Det er vel også en måde på, hvordan I egentlig forener nogle ting omkring de frivillige kræfter, foreningslivet, formidlingslivet, og så også, at I laver nogle bedre forhold for turisterne hernede. Jamen lige præcis, at når vi kan se, at vi selvfølgelig skal der være et toilet, en toiletbygning i Sottrup Skov, for her kommer mange, men hvis man så kan kombinere det med sådan et byggeri her og være med til at og løfte det også, så er det jo rigtig godt. Og vi håber jo selvfølgelig, at det her sted, det vil blive et sted, hvor mange af vores børn fra skole og børnehave skal hen og have nogle undervisningstimer på en lidt anden måde,
lidt anden historieundervisning, som vi andre fik, da vi var børn måske. Og derfor understøtter vi jo også det her. Tusind tak, Erik, fordi at vi lige måtte forstyrre dig, og også dig, Pernille, og endnu en gang tillykke til begge to med rejseskiltet i dag, og vi glæder os alle sammen til, at det bliver færdigt hernede fra Midlingshuset, så det kan være, at vi kommer igen og sender hernede fra. Godt, tak for det. Sønderborg Nyt siger tak hernede fra det nye formidlingshus, som altså ikke er helt færdigt endnu, men altså som der altså trods alt er rejseskilde på i dag.